og velkommen til den her vlog, hvor jeg synes, at det kunne være hyggeligt lige at vlogge en lille tur hjem til Jylland. Jeg er stadig i København lige nu, men jeg skal med bussen her kl. 16 senere. Klokken den er 10 lige nu. Og jeg skal lige i skole først, og lige mødes med en af mine veninder til en kop kaffe faktisk. Og så skal jeg ellers bare med bussen hjem. Kommer hjem i aften klokken 8, halv 9 tiden, tror jeg. Og så skal jeg være der fredag, lørdag, søndag. Så det håber jeg bliver mega hyggeligt, og jeg vil tage jer med. Der stormer seriøst helt vildt lige nu. Men jeg har altså fået pakket mine ting sammen her. Det er lige en vildt god vinkel, jeg har fundet til her. Men jeg skal faktisk ellers bare tage ud af døren, så jeg kan komme hen og få en kaffe og møde i skole. Ja, følg med. Jeg vil lige hurtigt vise jer, hvad jeg har på. En hvid basic t-shirt med en top over. Ja, noget jeg lige vil prøve af, fordi jeg synes, det ser så sejt ud, når andre gør det. Men jeg ved ikke helt, hvordan jeg selv har det med det. Og den her ternede blæser. Og så mine yndlingsbukser. Sneakers. Og tasken, I har set 1 million gange. Jeg skulle lige hurtigt ind og have en bolle med ost, inden at jeg nåede så have noget frokost. Jeg gik altså lidt før fra skole, fordi at jeg lige fik besked om, lige da jeg var ankommet, at jeg havde fået 2 pakker. Så dem tænker jeg lige, at jeg hurtigt kunne nå at hente, inden at jeg skal med bussen. Det skal jeg om 45 minutter. Og jeg har fået en sådan top bluse hjem fra Vinted, som jeg glæder mig vildt meget til at åbne. Og så er den anden pakke faktisk fra Janne Køen, som jeg har lavet et samarbejde med. Det glæder mig vildt meget til at få åbnet og se dem. Jeg tror, at det er de flotteste smykker. Jeg har virkelig bestilt nogle flotte øreringe, så det glæder mig vildt meget til at se dem. Jeg tænker, jeg kan vise jer dem i morgen. Jeg er helt forpustet nu. Venner, jeg prøvede. Men der var seriøst fucking lang kø, og jeg stod der i 10 minutter. Og nu er jeg altså sådan, jeg skal bare hen til min bus, så at jeg er sikker på, at jeg kan nå den. Jeg skal nok lige få dem hentet, når jeg kommer hjem igen, tænker jeg. Og så må jeg lige vise jer det der. Jeg går bare med sådan en fuld oppakning. Godmorgen, venner. Jeg er kommet til Jylland, og er faktisk alene hjemme lige nu. Jeg er stået op og skal til at lave lidt skole. Det er jo fredag, så mine forældre er faktisk bare taget på arbejde, og så har jeg lidt planer imens. Jeg har lidt løse planer, jeg har lidt, ja, jeg tror også, jeg tager det lidt som det kommer. Må lige se, hvad der helt præcis kommer til at ske. Men til at starte med, så vil jeg lige få lavet mig noget morgenmad, og så skal jeg faktisk bare have kigget på lidt skole. Jeg har lige været i bad, som I nok kan se på mit hår. Meget dejligt. Jeg havde altid sådan en bustur. Jeg føler, man bliver sådan lidt Kom hjem i går aftes i hvert fald, og fik lige set noget fodbold, og så gik vi faktisk bare i seng. Men nu kan I måske høre, at jeg skal til at koge lidt æg til morgenmad og lave skole. Så skal jeg til tandlæge kl. 12 og mødes med Jeppe og Sara, som jeg var i Malmø med klokken 1, lidt over 1, tror jeg. Bare lige til en kaffe, måske en lille lunch-agtig. Meget hyggeligt. Hun er i løbetid lige nu. Jeg har altså haft mig lige siden jeg gik i 2. klasse. Hun er 13-14 år gammel. Så hun er en gammel dame. Jeg har forsøgt at føle sig min hår til mule, så snart er klar til at smutte ud af døren. Jeg
Fik ikke lavet så meget skolearbejde. Ups. Men jeg skal gå om sådan en halv time, så jeg kunne godt lige hurtigt nå at kigge på det her de sidste 30 minutter. I stedet for, så kom jeg til at bare sidde og redigere video faktisk, fordi jeg fik ikke en video ud. Det er sådan nok 2 uger siden, når I ser den her. Jeg ved ikke, om det er hyggeligt bare sådan at se vlogs. Jeg føler, at alle laver vlogs. Men jeg er også sådan, så spændende er mit liv bare heller ikke. Til at kunne lave en hel vlog ud af det. Og jeg kan også mærke, at jeg skal lige vende mig til sådan, når jeg sidder sådan her og snakker og sådan. Altså jeg føler, at mange af de ting, jeg siger, er ret irrelevant. Men det er det jo måske nok ikke, når man ikke lever den hverdag. Eller sådan, jeg skal lige finde ud af at, altså sådan, jeg skal bare lige finde ud af at fortælle ting til jer, så I ved, hvad der egentlig foregår. Jeg føler nogle gange, når jeg sidder og redigerer, så er jeg sådan, ved folk egentlig godt, sådan, hvad det er, jeg laver. Eller sådan, forstår man det ud fra bare små clips, eller skal jeg være bedre til lidt at forklare og snakke noget mere. Det skal jeg lige finde lidt ud af og prøve at øve mig lidt på måske. Men det tror jeg bare lige var update for nu. Klokken den er 20 minutter i 11. Jeg tror egentlig bare, jeg vil opdatere igen, når jeg er på farten. På vej ud af døren. Jeg er på vej ud af døren nu. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at vise jer, hvad jeg har på. Jeg ved ikke, om det er sjovt, men inspirerende. Måske solbriller, tasken, som I kender, og den her jakke, jeg faktisk lige har stjålet fra min lille søster. Jeg har givet det hende i... jeg gav hende den i julegave, så jeg føler, det er lidt okay. Den er fra Object. Den er virkelig, virkelig cool. Sådan en god forårsjakke. Og mine bukser fra Woosh Edit. Og så er jeg lige i gang med at tage de her sneakers på fra Adidas. Så jeg vil faktisk bare gå ned i byen nu og smutte til tandlæge. Solen skinner. Jeg er færdig ved tandlægen nu. Og hun er seriøst den sødeste tandlæge, jeg har. Som også derfor, jeg bare har valgt at beholde hende. Ja, så nu skal jeg faktisk bare hen og se, om jeg kan finde Jeppe og Sara. Jeg har fundet Sara. Hun er lige bestille. Jeg har lyst til en øl, fordi solen skinner. Så det skal jeg bede om. Og så fandt jeg faktisk lige hurtigt i H&M et par bukser, det kan I se. Fordi jeg mangler et par jeans. Og det kunne jeg lige finde derinde, selvom jeg faktisk ikke plejer at være sådan vildt meget til H&M's bukser. Men de var gode, så dem købte jeg. Og nu venter vi på Jeppe, der snart også skal til at komme. Vi har drukket lidt lækkert, og Sara, hun har snart fødselsdag. Jeg ved altså ikke, om du kan passe den, men jeg kunne passe den, så jeg håber. Du glemmer også, at jeg er ekstra. Nej, det føler jeg altså ikke, du er. Det er sådan en stor tøs, du er med at gøre. Jeg har sådan lidt choppetøs. Jeg er kommet hjem fra en mega hyggelig café-tur. No. Det var så hyggeligt. Agnes kom lige forbi faktisk mega spontant. Og også lige drikke en kaffe sammen med os. Så det var virkelig hyggeligt. Hende skal være sammen med en i stue også. Så der går ikke så lang tid før jeg ser hende igen. Men det er altid hyggeligt. Jeg elsker seriøst at være hjemme og se hende her. Nå. Men jeg tror faktisk ikke, der skal ske vildt meget mere, som jeg havde lidt overvejet, om jeg skulle tage i byen i aften. Bare fordi det kunne være lidt sjovt måske. Ej. Men jeg tror sgu ikke helt, jeg magter. Vi skal tidligt op i sommerhus i morgen. Bare mig og mine 5. Og så kommer min bedstefar også faktisk. Så det er vildt hyggeligt. Jeg tror også bare, vi skal til X-Factor og hygge i aften. Lave noget lækker mad. Så det er meget stille og roligt. Det er altid hyggeligt bare at kunne slappe lidt af. Godmorgen, venner. Jeg er stået op, eller vi er stået op her i hytten. Fik set X-Factor i går. Det var virkelig hyggeligt. Spiste lidt Ben & Jerry's. Meget lækkert. Nu har vi gjort os klar
Klokken den er 9:30-agtig. Og skal til i sommerhus og hygge. Så min bedstefar kommer og skal med derop. Det er mega hyggeligt. Vi er indkommet til sommerhus. Har købt brunsviger. Det føler jeg meget. Ej, jeg føler det er fynsk måske. Men køkken, stue. Så har vi værelser herinde. Så hyggeligt. Ja, den skulle klare dig, hva'? Ja. Hold da kæft. Ej, det er cute. Så nu skal jeg have sådan en servokande. Vi har fået spist. Der er altså lige lidt radio, der kører i baggrunden, men vi har fået spist lidt frokost. Rigtig påskefrokost, føler jeg. Men det var mega lækkert. Og min far og bedstefar er ude og lave lidt havearbejde-agtigt i sommerhuset. Og jeg sidder faktisk bare og kigger på lidt arbejde. Jeg tænkte, at lige så godt lige kunne forklare. I aften der skal jeg mødes med Lærke, en af mine veninder, jeg ikke har set i 100 år. Fordi vi bare har haft hver vores ting, tror jeg. Og sådan, ja. Men det er altid mega hyggeligt at se hende. Hende har jeg kendt siden jeg gik i 10. klasse. Jeg tror, det er sådan noget 6 år siden. Det er i hvert fald altid mega hyggeligt, så det glæder jeg mig meget til. Jeg tror bare lige, vi skal have en enkelt øl eller en kaffe kunne faktisk også godt være. Bare hygge. Nej, vi tager ikke der. Nå, så skal han have. Hele sommer. Ja, det skal jeg også, ja. Hej venner. Der er ret dårligt lys her. Sorry. Jeg har så lige fået opdateret, fordi at lige pludselig så valgte vi bare lige at tage hjem. Det var egentlig meningen, at vi skulle have spist aftensmad deroppe, men det passede ikke så godt. Så vi kørte min bedstefar hjem og tog hjem og lavede aftensmad. Sådan klokken 7, tror jeg, vi var hjemme. Og så fik vi set Første Verdens Ende. Det var mega hyggeligt. Og lige nu har jeg faktisk bare været i gang med at se Love Story. Det er ret cute. Og det sidste afsnit, det var faktisk virkelig sørgeligt. Men jeg fik slet ikke mødtes med Lærke, fordi at, jeg vidste ikke lige sådan, hvornår vi var færdige alligevel. Og klokken blev lidt mange og sådan. Men jeg tror, vi skal ses i morgen i stedet for. Hvis jeg vil lige kan få det til at passe. Og ellers så ved jeg, at mig og min far har aftalt, at vi skal ud og gå 10 kilometer i morgen tidlig, eller sådan formiddag. Så det bliver meget nice, meget hyggeligt. Det er jo meget sådan afslappning, når jeg er herhjemme. Og bare lige sådan få set mine tætteste, når jeg egentlig er her. Men forsøger at sådan prøve at undgå at stresse helt vildt om det, sådan når jeg ikke er herhjemme så mange dage, så er det bare at hygge med mine fam. Ja. Men jeg vil smide i seng her lige om lidt. Og så skal jeg hjem i morgen aften, faktisk allerede. Hej, det er lige nogle dage efter, men jeg er kommet hjem fra sommerhus, som var så hyggeligt. Jeg fik slet ikke lige sådan opdateret faktisk fra om søndagen af. Jeg tror bare lige, at jeg prioriterede alt den tid, jeg kunne få med min familie. Og det var virkelig, virkelig, virkelig hyggeligt. Vi var ude og gå en lang tur, og jeg bagte boller, og så skulle jeg hjem om aftenen. Ja. Men det er simpelthen tirsdag i dag, og jeg skal arbejde senere, og få så besøg af en af mine gode veninder her de kommende påskedage, så det bliver så hyggeligt. Men jeg tænkte alligevel lige, at jeg skyldte jer et lille haul, tror jeg, man kan kalde det, fra ting, som jeg jo egentlig skulle have hentet i fredags. Men der var så lang kø ud til den kiosk, så jeg var sådan, jeg kunne ikke nå mit tog, eller min bus, hvis at jeg skulle stå der og vente. I hvert fald så havde jeg købt en bluse fra Vinted,
Og jeg er obsessed med lilla for tiden. Min skjorte er faktisk også lilla. Men jeg synes, det er den flotteste farve. Og så synes jeg bare, at den her havde virkelig fine sådan, detaljer. Sådan. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Der stormer udenfor lige nu. Og jeg tror, man kan høre det lidt igennem mit vindue. I hvert fald, så har blusen en sådan indbygget topagtig med striber og en hvid kant. Og det samme sådan kanten her i ærmet. Og forneden sådan det her stribe. Så jeg havde den på i går faktisk, og den er bare mega fin. Den er lidt til en stor side, men jeg føler godt, at man kan få det til at fungere. Den er i hvert fald virkelig, virkelig fin i farven. Så det er jeg meget glad for. Og så skal jeg lige sige reklamer, fordi jeg har modtaget nogle smykker fra Jenny König, som jeg lige synes, jeg skulle vise jer. Fordi de er så flotte, og jeg har allerede gået med dem hele dagen i går. Og de har sendt det i den sødeste pakke her med et lille kort. Og skal jeg lige pakke ud her til jer. Så det her, det er altså reklame modtaget gave. Jeg er ikke blevet betalt for at sige noget af det her, men jeg vil bare virkelig gerne vise jer det. Jeg har simpelthen modtaget den her ring. Kan I se den? Ja, jeg ved ikke helt, om den fokuserer eller hvad. Men den er seriøst så flot. Men den er virkelig fin med en masse sådan små sten i. Så har jeg altså fået en mega fin halskæde også. Bare i sådan virkelig fin. Jeg er jo en guldpige, men den er bare helt perfekt. Så sidst, men ikke mindst, har jeg altså fået 2 øreringe. Man køber dem så separat. Men jeg synes, den er så smuk, den her. Med en måne på, og sådan en lille to ferskvandsperler faktisk. Så flot. Den er jo så flot. Og enden kan man jo så placere ved siden af, eller over i det andet øre også. Denne her lille måne. Eller også bare for sig selv. Den er virkelig også fin. Så det var faktisk bare det, jeg lige vil vise jer. Jeg håber, at I synes, det var mega hyggeligt at følge med på den her lille vlog. Jeg håber, at I synes, det var mega sjovt at følge med. Eller i hvert fald det hyggeligt. Det synes jeg i hvert fald virkelig. Jeg har haft en mega hyggelig weekend hjemme. Og så ses vi bare i en af mine andre videoer.